Godmorgen alle sammen, og velkommen til mit foredrag, eller min information, eller det skal blive, jeg tænker, det udvikler sig til en dialog, håber jeg, ligesom vi er rigtig gode til at lave. Det er det, vi er rigtig gode til her hos os. At vi kan lave dialog, så det ikke kun er monolog. Det vi vil fortælle om, det er informations- og oplysningsarbejdet, og det er faktisk, jeg kan jo roligt tale om det, fordi jeg skal bare tale om mit eget liv. Fordi det startede i 2003, og siden da har vi lavet i Sverige og Danmark 300 udstillinger. I Danmark har vi lavet 260, og i Sverige har vi lavet 50. Det er 300. Og det starter med, altså den lange historie, det er, jeg får en vold med Martinus, der forklarer mig, hvad jeg skal lave. Og det får jeg jævnligt, så sent som for en måned siden fik jeg også en. Og så derfor bliver jeg guidet lidt, fordi jeg sikkert ikke er klog nok til selv at finde ud af det. Så det vi gør, det er, at vi laver udstillinger om det tredje testamente. Vi laver oplysningsarbejde. Det er faktisk det, der står i instituttets paragraf 1, tror jeg nok. Det skal man gøre. Man skal lave oplysningsarbejde. Og selv eller understøtte nogen, der gør det. Vi har så gået i gang med at gøre det i 2003. Det første år, der lavede vi 13 udstillinger på et år. I Danmark, Tyskland og Schweiz. For ikke det skal være løgn. Det startede med et mega boom. Hamburg og Neuss, altså dernede i Nordtyskland. Og i Basel på PSI-Tage, og vi forsøgte os frem, hvordan gør vi det. Jeg er vant til at lave udstillinger. Det er jo sådan, så forsynet ofte vælger nogle mennesker. Hvis der skal sælges fisk, så vælger han en fiskehandler. Jeg har været vant til at lave udstillinger ude i verden, og jeg har lavet store udstillinger i Düsseldorf. Meget store. Altså, det er sådan noget, der er 300-400 kvadratmeter, hvor jeg samler 5 firmaer, der skal arbejde sammen. Så jeg er vant til at lave udstillinger, så det var åbenbart mig, der fik det job at starte det op, den del af informationsarbejdet. Der er mange andre dele af informationsarbejdet, hvor vi laver alt muligt andet. Så jeg vil lige fortælle dig det lille hjørne, jeg laver, og det er, eller det jeg står bag, eller sat i gang, eller hvad vi skal kalde det, og som nu heldigvis rigtig mange andre laver, og jeg næsten ikke laver noget mere. Fordi nu er det uddelegeret til mange af jer, der sidder nede i salen. Market blandt andet, og Ejner, alle mulige andre. Også og Bob og alt muligt. Alt muligt laver alt muligt, og det er rigtig dejligt. Så min job, det er mere at være inspirator og igangsætter og troubleshooter og alt det der følger med den slags ting der. Ikke? Der dukker jo bare kriser op en gang imellem, og de skal lige løses. Og kriser er altid muligheder for udvikling eller afvikling. Jeg vælger udvikling. Se, her der har jeg et kort af London Underground, og det er den studiegruppe, vi kører, Wildes Dean Green, og der er en Alex White. Han bor der, han har boet der et stykke tid, han er 22 år. Han er meget, meget spirituelt begavet, og det er der mange af de der unge mennesker, der er i den studiegruppe derovre. Det er jo ikke så meget en studiegruppe, vi mødes 3 gange om året, cirka. Og det vi kalder talk and dialogue and information. Fordi jeg kommer simpelthen over, jeg var over med Ejner en gang, jeg var over med Hellebæt en gang, og så har jeg selv været over 2 gange. Og fortælle dem, og dem vil, om lidt, så, når jeg er færdig med at stå og fortælle en hel masse her, så går vi alle sammen ned og kigger på noget nede bag lokalet, som jeg har stillet op, som et eksempel på, hvordan I alle sammen hver især kan udstille. Man kan nemlig lave alle mulige former for udstillinger. Og det er, i virkeligheden er det ikke svært, det vil jeg bare lige sige, det er ikke svært, det er let. Ligesom det er let at læse hans bøger. Man starter bare med det enkle bøger, og så starter man der, hvor man kan. Og med udstillinger starter man også der, hvor man kan. Vi har lavet udstillinger fra 2 kvadratmeter til 250 kvadratmeter. Vi er fleksible, og vi tilpasser os forholdene. Vi har lavet i Danmark, du kan tale for mig selv, der har vi lavet 10 biblioteksudstillinger. Blandt andet Jørgen Bibliotek, Sindal Bibliotek, nogle biblioteker, Horsens, Sønderborg, Hvidovre, jeg kan ikke huske dem alle sammen, Holbæk, osv. Biblioteksudstillinger er vi gået bort fra i Danmark, men i England gør man det, eller i Sverige mener, gør man kun næsten biblioteksudstillinger. Men biblioteksudstillinger er godt, hvis man bemander dem og er der, fordi mennesker ønsker at tale med mennesker. Det er simpelthen det, der sker. Og det er ligesom, man udstiller om alt muligt andet. Det er meget naturligt, at hvordan skal det her komme ud i verden, hvis ikke man fortæller om, det er der. Det er ikke noget med at grave bøger ned i en kælder og lukke døren, og så kan de nok finde dem, hvis de kan finde derhen. Nej, det er ikke den måde, det foregår i det moderne samfund. Der fortæller man om de budskaber, der er, og den mulighed, der er der. For ellers vil de jo aldrig kunne finde det.
Man bliver nødt til at sætte det til rådighed. Men herovre, der har vi i den her by her, det er i den nordvestlige del af London, der bor Alex. Og Alex har en stor hjælp, og nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af teknikken her. Det er Alex, der står der. Jeg siger hej. Han har ikke taget øretelefoner med. Han går og hører musik ret tit, så han har sådan nogle om halsen. Og ja, der har vi lige sat udstillingen op, og vi har minimeret udstillingen, for det er hammerdyr, der er udstillet derovre. Det koster for 2 gange 2 meter, koster det 13.000. Det er gulvpladsen, plus det koster i gamle dage 13.000 at sende over, det er 26.000. Det er rigtig dyrt. Vi har så minimeret, at alle de her kasser, der er 3 paller, det er vi stillet op i en lodret padde, hvor der er 2 meter og 2 cm høj, og 180 gange 20, det kan stå på en øvepadde, og så er det 3 gange billigere at transportere det. Så det handler om at bruge den evne, man har til logistik og logisk tænkning, så det bliver billigst muligt. Alt det, der er på højkant, koster ikke mere, men hvis det ligger hen af lastbilens gulv, så koster det. Altså det er bare at bygge op i højden, ligesom højden bliver, så er det billigere. Så Alex står her, og vi har lavet en film for mange år siden, og egentlig det, jeg har gjort, nu er det ikke kun mig, men alle os, der arbejder sammen, der bliver, gruppen bliver større og større og større, vi fylder egentlig bare vores impulser. Hvad skal vi nu gøre? Det er egentlig dybest set at gøre Guds vilje. Får du en impuls, så prøv den af. Nogle gange så kan vi også prøve nogle impulser af, det har ikke været det rigtige vej at gå, så har vi rettet ind igen og kørt den anden vej. Her der har vi lavet en film i 2000, den er, kan man se, Martinus står bag os og kigger. Råhåret, og han taler på en af dem der, jeg tror, Sam Singlersen har optaget. Og der lavede jeg, sammen med Maria Langenkær, min tidligere kone, der lavede jeg i 2006 sammen med Torsten Drejer en film, der på 5 minutter og 58 sekunder forklarer, hvad åndsvidenskaben, det tredje testamente, om hvem Martinus er. Og masser af billeder, det tog os et halvt år at lave den, vi sad og knippet i hundredvis af timer. Det var meget, det var første gang, jeg prøvede at filme. Men da Martinus han kører rundt her, hvor han har oversat det, så der er subtitles på engelsk. Og så kører vi lyden helt ned, så de kan selvfølgelig stå og høre i London, jeg taler dansk. Hvad skulle de bruge det til? Men der er så meget larm alle vejen, for der var dem, der solgte chokolade bagved, og så var der nogen over i London, der danser de rundt, og de er meget spirituelle, og de larmer helt. Så det er jo fuldstændig lige meget. Det er ligesom, du kommer ind i byggemarkedet og skal købe en boremaskine, der er skruet ned på lyden, og så kan du se nogle billeder. Så det gør vi også her. Der er tekst på, subtitles, og der har Bob lavet det sådan, og nede i Tyskland har Uwe Todt lavet det, så der er i Frankfurt og Bukarest, der står subtitles på tysk. Og det er en informationsfilm med en masse billeder af Martinus, og en masse symboler, og en masse forklaringer. Det er ikke bare mig, der står som en papegøje og siger en hel masse. Det kører simpelthen derud, og det her 2 gange 2 meter, der kan I se, det her vi har her, det der poster vi har der, det er det der. Og det poster, vi har der, ja, det er det, der står nede bag i lokalet. Så det er 2 poster, vi har til, eller hvad kalder vi, roll-ups kalder vi dem, undskyld, roll-ups. Og det er let, og det kan jo pakke sammen med sådan en tynd 10x10 cm ting. Og her der har vi lagt bøgerne på engelsk, de ligger på et lille bord. Jeg har selv bordet med, og det er de bord, der står der. Fordi de bord, de kommer med over i London, er jo totalt umulige. De har jo 2 meter lange og 1 meter bred, og hvis jeg skal stå på 2 meter stand, så kan jeg slet ikke være der. Så kommer jeg til at stå med sådan en købmand inde i hjørnet, og det vil jeg simpelthen ikke. Så derfor har jeg nogle bord med, der er 60 cm gange 80-90 stykker. 100 gange 60, tror jeg, det er. Eller noget af den stil. Jeg har simpelthen købt de der nede i Tyskland i nogle byggemarker, købt 10 af dem, og så kan de bruges. De er meget anvendelige, de fylder ikke noget, de vejer ikke noget, det er almindeligt. Så de står der, og så har jeg fint kongeblåt, dybblåt klæde med og dækker dem af. Og vi har med vilje ikke det her nervøse velure med, som alle de her spåkoner og dem, der sidder på standene, har siddet med siden den nye verdensimpuls. Ja, det der impuls kom i, hvad Ingemar sagde, 1972. Jeg mener, det er august 73, men det er fuldstændig ligegyldigt. Der kom en impuls, der løste op for det religiøse, det mystiske impuls, så alle kunne modtage det der. De blev helt vilde med det, og det er udstillet siden over det hele. På de der, det her er ikke, når det kommer hen, det er ikke New Age. Vi udstiller dog på New Age udstillinger, for der findes ikke andet. Og der er mange, der vi har prøvet af mange gange, hvorfor vi udstiller i sådan et sted. Ja, der findes ingen åndsvidenskabelige udstillinger. Vi er de eneste i verden, der laver det, så ikke i verden, så vi kan jo ikke. Men det kommer. Men lige nu så er vi sammen med de her New Age'er, og det er jo også i fælde, det er jo spirituelle mennesker, mange af os har gået den vej, vi har søgt, og vi har læst mange af de bøger, og fundet inspiration i dem. Selvudviklingsbøger, og det er jo slet ikke så tosset endda. Men vi er der, med meget af det, der er på de her stande, det er jo tro. Men det her, det er jo, ved vi godt,
det er ånds videnskab. Det er noget med viden. Så vi læser rent praktisk, nu fortæller jeg lige om standen. Vi har lige bygget den op, vi har bygget den selv op for Alex. Alle de mennesker, der arbejder, han er computerekspert, programmør eller et eller andet. Og det har han været i 2 år. Han er meget spirituelt begavet og ved en masse om det spirituelle. Vi har en fantastisk samtale sammen. Han er russer for øvrigt. Han bor på Kyiv, men han flyttede over som 3-årig med sin mor og far. De russer, han taler også flydende russisk. Og vi har bøgerne til at ligge på engelsk. Der ligger desværre ikke så mange på engelsk. Alligevelsbog, 7 bøger, der er kun 2. Eller 3 oversætter, det undrer englænderne så meget over, at man har 1'erne, 2'erne og 7'erne og sådan lignende. Og det kan de sgu ikke forstå, de har taget 40 år, siger de, hvad er det i Danmark? Men det bliver der rettet op på i fremtiden. Men her, der har vi, der ligger bøgerne, og så har vi de her informationsbrosyrer. Vi har blandt andet Rolf Elvings, skal jeg lige tænke mig om, vi har hans symbol- og litteraturkatalog. Og så har vi en kasse med symboler, den viser jer alle sammen dernede om lidt. Fordi så vil jeg vise, hvordan man simpelt, du kan stille en stand op på 10 minutter. Du kan også stille en op på flere dage, hvis du laver sådan en Sindal-Jørgen-udstilling. Så er det helt anderledes. Men jeg vil fortælle jer mulighederne. Det kommer an på, grunden til, at jeg overhovedet fortæller det her, det håber jeg jo, at nogen af jer, der sidder i her, føler jeg inspireret til før eller siden, og også lave jeres egne udstillinger. For så jeg kan blive fri for at lave dem. Så jeg står her og har stillet udstillingen op dagen i forvejen. Og Alex kom så, og han hjalp mig med at pille den ned. Det tager en time at pille den ned, og det tager 6 timer at stille den op. For det er ret om, altså det der kan vi lave hurtigt, men det her der skal der tænkes ret meget op. Så vi har sat de der 2 roll-up-ups, og vi har husket at bestille strøm. Strøm koster 1700 kroner ekstra oven i prisen. Og lige få en stikkontakt op. Og hvis du har bestilt det i forvejen, for alle de der fagforeninger, de er jo helt vilde, de der englænder med fagforeninger, ikke? Så de skal jo have sådan en mand, 3 mænd ud for at stille en stikkontakt op, og hvis ikke du har gjort det i forvejen, så koster det 1700 kroner. Så husk at bestille i forvejen. Vi har et Martinus-flag her, og så har vi, så står der her, The Third Testament har vi skrevet sådan, så vi ved, når de kommer hen og ser de bøger, det er der, The Third Testament. Og så der står her, The Third Testament, The Continuation of the Bible. Og han kommer hen og siger om morgenen, som jeg sagde den første dag, Bob, it's very bold. Det er meget modigt. Ja, selvfølgelig er det. Vi er selvfølgelig modige, for det skal, vi går ud og kalder det kosmonauteri eller andet. Vi kalder det simpelthen det, der står på bøgerne. Så egentlig er det keep it simple. Og hvad jeg tror, at Martinus siger det, det er. Og hvis ikke vi tør sige, hvad det er, så lad være med at udstille. Så enkelt er det. Fordi man bliver nødt til at sige, kalde det er. Så enkelt er det. Vi står der og ser søde ud og vinker til naboen, som bare en naboen overfor os, det er sådan en orangeklædt, han var stiget ned fra Himalaya, han sad og lignede folk. 15 pund for 15 minutter eller sådan noget lignende. Der var business alle vejen rundt om os. Han solgte chokoladebager også, og han blev Himalaya-manden, han lignede folk. Og de hilder på sådan en bestemt måde, de står bare sådan her i luften. Ja, det er ikke den måde, jeg hilder på, jeg har en anden måde at hilde på derude i Østen. Og så over til siden, der var en kristenstand, og det var en stor kirke, som havde skjult, at de var en kirke, så de havde lavet en stor komme herinde på Encounter Your Spirit Limits, eller sådan noget lignende stod der. Og stort kæmpe lys, og man tænkte, det er fandme spændende det her. Og så gik man ind, det var en kirke, der havde forklædt sig som drømmetydere, så der sad 20 drømmetydere. Det er ligesom, man har også gjort lidt herinde i sagen, man kalder sig noget andet, og det er jo snyd. Så de sad de op, og de fik masser af kunder i biksen. Og så når man vendte alle tarotkortene, så var det, de havde lavet tarotkort. Og så kunne man vende det, og så fik man snakket med sin drøm. Og så jeg prøvede det lige af, og jeg blev sgu hildet derovre. De havde jo stærk tro, de havde importeret en masse afrikanere, der er endnu stærkere i troen. De sad også på standen, og en af dem hildede mig, jeg havde ondt i ryggen. Og du har lidt ondt i ryggen, de hildede mig, så det virkede. De havde stærk tro derovre. Og de havde simpelthen forklædt sig som drømmetydere, men så når vi vendte tarotkortene, så var det bibelcitater på alle til tarotkortene. Altså, det var bibel, altså, alle dem jeg vendte, støttekortene, det var første af vejen, Mosebog og det nye testamentet, alt muligt. Men de virkede sgu, altså alt det der, uanset hvad du skriver på de kort, så virker det. Det er fuldstændig, det er meget interessant. Men, og så siger jeg til dem, hvorfor kalder I ikke det der? Jamen, vi prøvede 3-4 år, så satte vi et kæmpe kors, så kom der ikke nogen ind på standen. Så omdøbte vi, og så kaldte vi os drømmetyd, så væltede vi ind på standen. Men vi er kristne, og vi er en kirke. Så, men jeg synes jo, det er lidt uærligt. Men det er den måde, vi gør noget andet. Vi hjælpes rigtig meget ad, og de kommer over og holder fjernsynet via byttede boremaskiner. Fordi vi kristne, vi skal jo ikke være uvenner med dem. De kan jo det samme som os. Det med bønden og tilgivelsen, det er jo rigtig fint. Så lad os mødes der, hvor vi kan mødes. Ligesom jeg ved, inde på salen er der mange, der siger, åh, det er kristne, det er nogle værre nogen. Nej, de er jo det, der har båret det hele frem til, hvor vi er i dag. Så
Så lad os tage det bedste af det bedste, og så bygge det tredje ovenpå. Så vi står der. Nu skal vi ikke kigge mere på os. Nu skal vi se, om vi kan komme videre til det. Der, hvor jeg sætter jo ham i gang, han siger, det er svært, så siger jeg, at det er ikke svært. Du skal bare, hvad skal jeg gøre, siger han. Han har jo ikke stået på standen før. Han har stået der 10 minutter nu. Alex. Og Alex er meget kvik. Så jeg siger, du skal bare være dig selv. Og så skal du lytte til, hvad modtageren siger. Du har to ører og en mund. Dobbelt så meget lytning. Så lyt til, hvad de siger til dig. Hvad de spørger dig om. Det er ligesom at sætte bananer ind på strøget. Du skal bare spørge, om det er bananer, eller appelsiner, eller citroner. Du spørger, og de kommer og stiller 100 forskellige spørgsmål. Og mød dem der, hvor de er. Her kommer en meget videnskabelig mand. Det var på anden dag, de er ikke kronologisk. Kan I se noget her? I kan ikke se, vi sidder derude bag. Ikke? Men her, der kommer, jeg kan huske, den hedder Cumberland, tror jeg, han hed. Så vi skriver deres navne ned. Det vi selvfølgelig gør meget ud af, det er, at vi har brosyrene, og der står hernede free of charge. Alt er free. Så det er alle de andre standarder, der koster det noget. Men her der er det free. Og det er godt, det er positivt. Vi kan ikke sælge det hvad skal vi sige, kristendommens fornyelse med, det koster en masse penge. Det tror de jo ikke på. Det virker jo. Derfor kører vi alt frit og på gaveprincippet. Og det virker, skal jeg bare lige sige. Og jeg er også lidt taknemmelig for, at der er mange, der har givet allerede i de der kasser. Det er rigtig dejligt. Det er vi også taknemmelige for. Så, men for det her, det står selve. Altså, vi er registreret over B32, The Third Testament. Det står direkte, og vi står i messekaloget på den måde. Ejner? Jeg vil bare sige, at Alex der ja. Den første, der købte Livets bog 1 på engelsk ved vores stand derovre. Det er rigtigt. Så han har læst det og er meget interesseret i det der. Han står ikke der fuldstændig uvidende. Nej, det er rigtigt, men han har ikke stået som udstiller før. Han har læst det, og vi har været i studiegruppe sammen. Så han er inde i det, men det er jo altid det der med universiteten med at stå frem, og hvad skal jeg nu gøre, ikke? Men det er helt rigtigt, Ejner. Det er godt, at du lige mindet om det. Så blank er han ikke. Vi smider ham ikke bare lige ud. Han har læst et års tid, og vi har haft tre studiegrupper med ham. Du har været med til den ene. Og det kan I se på side 56 og 57 i den nye verdensimpuls. Der er der afbildet. Det er et billede, Ejner har taget, blandt andet. Det er et bevis på, det jeg står og siger, det er rigtigt. Men nogle gange tvivler en del folk på, det er rigtigt, det jeg siger, men derfor tager jeg billeder af det. Så det, som... Men det der sker her, det er, at vi kører en film hele tiden, og folk, det der sker, når man har det fjernsyn, vi har købt. Jeg har ikke bygget sådan et stativ, man køber til 15.000 kroner. Jeg har lavet en af Porsche-systemet, som jeg arbejder for, til 500 kroner. Vi byggede noget, bastlede noget aluminium sammen, og så sagde vi, så det fjernsyn kan stå lige bag det her bord. Det står simpelthen lige bagved her. Så det fylder ikke noget, det kører helt op under benet ind under. Så de står og kigger, de bliver fanget. Det er ligesom, at vi kommer i byggemarkedet, vi skal købe en boremaskine. Eller nu er det ikke, det er kvinder, de kan jo ikke boremaskine, eller hvad skal jeg så sige? Det er købe en hårdtørre. Det gør jeg også, undskyld. Eller en hårdtørre, eller et eller andet. I skal købe et eller andet elektrisk apparat. En næsetrimmer, eller et eller andet. Så står jeg og kigger. Og så bliver de fanget af billeder. Billeder lokker folk hen. Og så skal man huske at have meget lys på standen. Tyskerne siger, lidt lokt løjte. Altså, lys lokker folk til et butiksvindue, der ikke er noget lys i, går folk forbi. Når der er lys, så kommer det hen. Vi har nogle gange været de stande, ikke lige her, men vi er nogle gange de stande, der har mest lys på hele messen. Det er lige før, de skal have solbriller, når de kommer hen til os, der er, det er stærkt lys. Og det er godt, for de elsker lys. Lyset, vi går imod lyset, og de elsker lys. Så pusker for godt med spot herop. Altså, jeg havde dobbelt så mange spot, som jeg havde her. Jeg plaster dem over med spot herop. Og så er der meget lys, for det er Olympia er jo den gamle jernbanestation i London. Og der er jo kæmpe ovenlysvindue. Det er sådan ligesom hovedbanegården i København, sådan noget gammelt. Det er noget fra dronning Victorias tid. Så det er meget smukt, og det bjælker det inde, der er inde i bygningen. Kan lige så forestille hvor romantisk det er. Så meget speciel arkitektur. Men der står allerede, i messekataloget står vi som The Third Testament, og allerede vores nabostand sagde, at han havde allerede hørt ude i Heathrow Lufthavnen af en besøgende, han lige mødte på trappen, at The Third Testament udstillet i Olympia. Så det bliver jo hørt. Men det navn, det sætter sig jo fast, når det bliver gentaget. Det her, det er jo pioneropgave, det vi laver. Og vi er helt alene med det, og vi er ganske få, der forstår at tør sige det der. Der er mange andre, der siger en hel masse andre ting, men vi siger det der. Og derfor så har vi minimeret udstillingen til kun at have hovedsymbolet. For det er rigeligt at tale om hovedsymbolet. I gamle dage, da vi skulle frigøre sagen, der kunne vi begynde til at udstille 44 symboler for at vise, at vi gjorde det, der passede os. Men det behøver vi ikke mere. Fordi nu står vi på egne ben, og hovedsymbolet er nok. Det står over bag her, kan I se. Og så har vi det her med bøgerne.
bøgerne, og det er jo det, der sætter folk i skub, det er, der står The Third Testament, The Continuation of the Bible, så har du med det samme noget at tale om. Det er 2000 års kultur, det er den, der bliver fornyet, og det er kristendommens fornyelse, og så er der noget at tale om, fordi så er der rigtig meget at tale om, det ved alle noget om. Og, og det er den mest forlagtige ting at arbejde med på den måde. Så Alex, her kommer en anden, men han kommer også. De der to, vi ser på billeder, de deltager i vores talk and dialogue. Han stod der faktisk. Han stod der måske halvanden time og talte med os. Vi har jo samtaler fra, de skal lige have en folder os, de skal lige have en flyer, for lige at se, hvad det er, til at de står der i timevis. Og ham er hans bror, han var virkelig interesseret. De, mange af dem, de ved jo nogle ting i forvejen, og det er nogle af dem, der går lyset helt op for dem. Nål hedder nål. Og der har vi den her kasse, nu har jeg lagt ned bag. Der har vi sådan en kasse med laminerede symboler. Og hvis ikke vi kan... Vi har også en laptop, der er på en stander, hvor vi kan stå og blade i symbolerne, så vi hurtigt kan blade de 44 symboler igennem. De 44 første, ikke? Ellers har vi den her kasse, som ligger dernede, som vi har brugt inde i studierusen og hos Karma, hvor man kan tage de her lidt plastiklaminerede symboler ud, så kan man stå og kigge på dem. Og det er, fordi hvis de stiller... Nogle gange, så kommer de jo hen og stiller et spørgsmål om vegetarismen, så kan vi tage det symbol op, eller de kan spørge om alt muligt. Vi ved jo ikke, hvad der interesserer dem. Nogle kommer med en videnskabelig baggrund og skal vide om det her, om der er noget logi i det her, så kan vi fortælle dem om det. Så han står og er meget interesseret. Og her står der en dame, hun stod der også med Tim eller halvanden. Hun kommer også til at deltage i vores gruppe, ikke? Og Martinus er stadigvæk med her. Og så har vi skrevet her på et stykke, vi havde ikke rigtig forberedt det, så vi har taget to konvolutter noget tus, og der skriver vi, hvis du er interesseret i study group og talk and dialogue, så kan du møde den 1. september hos Alex på den og den adresse. Og så sørger vi for altid at have de her, det kalder vi, det ser lidt anderledes ud derovre, newsletters from the Third Testament Foundation Copenhagen står der. Vil du have en newsletter, så får du en newsletter på engelsk. Så der skriver vi næste gang, der er møde og så videre. Det er meget, meget, meget vigtigt. Og for at huske, at ikke bare stå og snakke nice med folk, og så går det igen. Det er ligesom, jeg ved jo fra udstillingen, at når man er geschæftfyrer der, og er nede i Tyskland, så får man fat i visitkortet for at klipse fast. Og i dag, så scanner man dem ind. Så papiret er næsten gået ud af verden. Ikke? Så det vil sige, at man skal sørge for, at hvis de har lyst til det, har du lyst til at deltage? Man kan stille spørgsmål. Har du lyst til at deltage i en studiegruppe eller en informationsgruppe eller en intro? Men det er mange gange så er det bare introduktion jo. Vi starter jo op, så det er bare introduktion. Vil du høre om hvad det er? Så skriv dit navn og din e-mail ned og din telefonnummer og gå hen og kig hvad de gør og se og så du kan læse hvad de skriver på det skrevne hjemme til København, tror jeg vi er for et fanden står der mere. Og du kan så ikke læse det og du kan det er glemt at skrive telefonnummer. Så tjek altid efter at du kan læse deres navn og deres e-mailadresse og deres telefonnummer. Og så skal du altså ringe dem op og spørge, hvad er det, du skriver der med din e-mail? Og det er bare bittert, hvis du har 20, og du ikke kan læse de 10. Så det har jeg også lært. Det er også noget, man lærer. Kig efter, så må jeg jo godt lige tjekke, at jeg kan læse det, du skriver. Det ved folk godt, det er svært. Det der. Og de både får telefonnummeret og e-mailadressen og deres navn. Og det, der er jo selvfølgelig nogen, der ikke ved det. Ved de ikke. Og jeg skal lige hjem og kigge på så lader du bare så går de bare videre med det. Man skal jo ikke tvinge folk til noget. Dem, der er interesseret, de skal også have tilbuddet. Så der ligger altid, altså symboler, plastiksymbolerne ligger der, dem der kamera bruger ind i gruppen derinde. De ligger der, plastiksymbolerne, som vi ser lidt senere dernede. Og så ligger der den der newsletter-seddel, eller introduction-seddel, der kan I mødes, og der er en information om, at der er møde. Og der står free, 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 alt er free, ja. Bøgerne koster selvfølgelig. Og bøgerne har vi sat ned til en tredjedel af prisen, fordi de priser, der, og vi tager tabet, fordi... Det, der kommer ud fra instituttet, det ligger 5 gange over markedsprisen. Det er sådan noget, altså, men vi kan jo lige rundt og se, hvad koster en bog af Louise Hay? Og hun har en mega stand på 7,7 meter henne, der Grand Old Lady, der døde sidste år, som har skrevet kolossalt mange kloge bøger. Hun har en af de største stande på hele Olympia, 7,7 meter, tror jeg. Og det er, hun sælger kun bøger, og der kan du bare gå rundt og se, hvad bøgerne koster. De kostede jo 3, 4, 5 pund. Og instituttet, det koster 20, 25, 30. Det er jo sådan en ting. Så sagde det kan vi ikke kalde. Så nu koster vores bøger præcis det samme som Louise Hays bøger. Altså det vi må tilpasse os markedsprisen. Og jeg er forretningsmand, jeg ved, hvis du går ikke ind... Når man går ind på et nyt marked, nu taler vi markedsøkonomisk, så vi har jo verdens bedste produkt, men det er der ikke nogen, der ved. Vi har verdens bedste produkt, men det er der ikke nogen, der ved. Og jeg sagde, han havde også en gang for en... Nu tager jeg en lille sidespring. Men jeg arbejder en gang med en,
Altså, det er kendt, det er simpelthen kendt på den fænomen, når man skal ind med et nyt produkt på et marked, så skal du så ved folk det, så bliver du nødt til at putte prisen lidt længere ned end dem der er på markedet. Og det er fordi samme mekanismer, så vil I sidde og tænke, ah, han er forretningsmand og sådan noget. Nej, det er samme mekanismer der virker. Så hvis man har et nyt produkt, så skal du under prisen, og vi er gået ned til, ikke engang til kostpris, som det ligger herover, vi er gået ned til tabspris. For overhovedet ikke at blive til grin derovre. De blev helt til grin, de stod og sagde, det var da de første år, der sad de og kiggede, og det må da være for 4 bøger, nej, det er for 1 bog. vi var jo fuldstændig til grin med vores priser, og det ville jeg ikke være til grin. Så vi satte priserne ned, vi fandt ud af, da Chris og Pia og hvem der var bare over at hjælpe. Så nu har vi tilpasset priserne. Og det er et kendt fænomen, når man går ind på et marked. Jeg solgte sådan en gates engang. Når man, I ved, at går ind i supermarkedet, så åbner man sådan nogle. De går igennem. Jeg solgte for dem om året for 11 millioner kroner i Holland og Schweiz. Og der, for en dansk producent, så han havde verdens bedste produkt. Han siger, at vi har verdens bedste produkt, og vi har også verdens bedste højeste pris. Og så kunne jeg selvfølgelig ikke sælge det i Tyskland, fordi det ville tyskerne ikke tro på. Så man bliver nødt til at markedstilpasse det. Man bliver nødt til at komme ned og sætte prisen lidt under, så finder du ud af det, har man godt. Så kan man øge prisen til det rigtige niveau. Altså det er simpelthen sådan noget psykologi, og der bliver man nødt til at forstå, at man skal have den rigtige pris. Man kan ikke, det er jo nærmest uartigt at komme med en for høj pris. Hvorfor skulle man være det? Og det er jo slet ikke nødvendigt, fordi mange af altså de bøger, vi trykker her, det er jo gavegiver og så videre. Og det kører rundt i et rotationsprincip. Dem der har vi ikke tab på, vi har hverken gevinst eller tab. Men dem her har vi med, fordi vi vil ind på markedet, så går vi ned og taber. Med pyt med det, der så mange bøger, der bliver der heller ikke solgt, men der bliver solgt nogle bøger, ikke? Her ligger så livets bog stavlet op på en bunke, og her har vi Rolf Elvings og mit og Søren Jensen litteratur og symbolkatalog. Og det kan vi stå og bladre i. Det står vi nogle gange og bladre i, når fordi de vil jo godt vide lidt om det her. Nu står Alex og fortæller hende den pigen, jeg gav Anna Maria, tror hun hedder, om kammerloven. Du kan se, det er det symbol, han taler, jeg ved ikke, om I kan se det her, men det er simpelthen syndernes forladelse, han står på. Hun var interesseret i at vide noget om karmaen. Hvordan fungerer det med karmaen? Har det noget med dem, de der indre at gøre? Ja og nej. Både og. Altså, han bruger meget tid på at fortælle hende om det, for det er det, hun spørger om. Og herover der er en anden stand. Der er alt muligt her. Her der er nogen, der skal, hvis du vil sponsorere en hund, Hvad for noget? Hvad siger jeg nu? Sig. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Banner jeg. Det må jeg ikke. Undskyld. Det er jo ikke tilsigtet. Altså, her der er nogen, der passer på hunden, ikke? Eller Greenpeace og alt muligt. Her der har vi et skilt op, som også ligger dernede, om naturvidenskaben og åndsvidenskaben. Det er Martinus selv skrevet. Han skelner mellem den materialistiske videnskab og åndsvidenskab. De er rigtig gode på hver sit område. De er bare i hver sin boks, eller hver sin område. Så her der kan de stå og kigge. Nogle har jo ikke lyst til, at vi går hen til dem. Det mærker man det jo. Vi går ikke hen sådan, at vi var fat i dem. Men vi har hver vores metode at gøre det på. Nogle stiller sig sådan stille hen i hjørnet og står og kigger lidt. De vil ikke forstyrre. Nogle kan godt mærke, at det skal ikke forstyrre sig. Og så kan det være, at de bliver modne, når de står og læser det. Så går de hen og kigger lidt. Og så kan vi sige, at jeg kan hjælpe dem med noget. Eller sådan. Som vi nu gør i en butik. Hvis vi går i en butik, så er vi jo lidt kede af det, hvis specialisten sidder omme bag disken og bare sender sms til sin kæreste. Ikke? Så føler vi os lidt overset. Så vi skal heller ikke lade dem føle sig overset. Men vi kan så spørge, skal jeg hjælpe dem noget? Skal jeg forklare dem noget? Kender noget til det her? Og det kan vi sådan altid være sikre på, at vi siger nej. Så er der jo absolut en mulighed for at sige, så må jeg bare lov til at lige fortælle dig, hvad det er for noget. Ja, og det kommer fra Danmark. De ved jo ikke, vi er den eneste danske stand på hele Olympia. Alle sammen var englænder og amerikanere. Og indonesere og kinesere og sådan nogle ude fra Østen. De sætter jo masser af yogakurser derovre og alt muligt. Men de tror jo, vi er englænder, fordi det står på engelsk. Og det forklarer vi med, at det er vi ikke. Vi siger nogle gange, at vi kom på 1000 år siden, og der kom vi med hader og hævner og vikinger. Vi bankede alle sammen, vi voldtog jeres koner og stjal jeres kæde. Men nu kommer vi med kærlighed, ikke? Nu er danskerne vikinger, nu er vi ikke vikinger mere. Så der har vi, nu står hun, og hun kigger sig i bøgerne, det er bare tydeligt, jeg tillod mig bare at tage nogle billeder, uden at spørge om lov, men hun står der og studerer bøgerne, så kommer lidt længere, så ser hun, hvordan mange vil jo stå, de står jo og kigger i en bog, fordi ligesom vi selv gør, når vi går i en boghandel, vi kan hurtigt se, om vi gider læse den bog. Slå op på 5-6 sider, så ved du, om er det noget overhovedet. Og så kommer vi tilbage til, der har vi studiekredsen, han er flyttet fra
på det område, hvor han boede, og nu flytter han herover næste gang. Det er 1. september, foregår det lige her i gaden ved den subway der, ikke? Så i virkeligheden, jeg tænker, at jeg kunne tænke mig at fortælle jer om lidt. Jeg vil først fortælle jer, at udstillingen kan laves i alle mulige størrelser. Nu ved jeg, nogen fra Norge, Morten, vil gerne næste år lave en udstilling i Norge, og der hjælper vi ham selvfølgelig med. Det er klart. Det er klart, og det hjælper vi ham med. Og der skal han, nu går han ud og spørger nogle biblioteker, om de vil have en udstilling. Og jeg har den erfaring, og der skal Morten jo selvfølgelig snakke med mig, fordi jeg har meget erfaring i både at få jaer og nejer og moskéer. Og du skal lige vente lidt. Når man kommer til et bibliotek, jeg tog jo rundt i hele Jylland og Sjælland for 10 år siden, og så gik jeg til det ene, fra det ene bibliotek til det andet. Og mange af dem sagde, nej, det vil vi ikke have noget med. Og jeg fik mange nejer, men man skal ikke være bange for at få nejer. Fordi det er, som sælger, der dør man af, hvis ikke man kan tåle at få nejer. Og det vil simpelthen sige, at det er som, nogen siger nej, og nogen siger over i Jylland, jamen det vi har ikke nogen plads til jer før om 3 år. Fint, så skriver jeg mig ned om 3 år i jeres kalender. De planlægger jo langt ud i fremtiden. Så bliver bare skrevet ned, og så ringer de nu. Nu er Holbæk, de ringer op til efter 2 år nu. Jeg har fuldstændig glemt, at jeg har spurgt dem. Nu er der plads i 2 måneder til en udstilling. Biblioteket vil typisk have en udstilling i 1-2 måneder. Så pilles ned igen. Og så har de jo en maleriudstilling, og så har de har alle mulige løbende udstillinger. Og fordelen ved biblioteksudstillinger, hvis man nu tager den ud, nu tager lige den udfaldsvinkel. Jeg ser ligesom, der er New Age-udstillinger, der siger krop, sind, ånd, som vi kalder dem, eller tyskerne kalder det esoterische messen, og englænderne de kalder dem Mind, Body, Spirit Exhibition. Englænderne og amerikanerne er jo altid 10 år før end os, og Mind, Body, Spirit startede 10 år før krop, sind, ånd, messen. Sten Lansing tog over og fandt ud af det, og så lavede han det 10 år efter, de var begyndt. Altså jo mere vist, vi kommer jo hurtigere starter de op på tingene, vi kommer slæbende lidt bagefter. Men det jeg vil sige med det, biblioteksudstillingerne, der kan man skal spørge sig fra, den mindste biblioteksudstilling, jeg kan huske, jeg har lavet, det er Frederiksværk. Der kunne hænge 3 symboler på væggen, og vi havde 10 kvadratmeter. Og så den største, vi har lavet, det er nok Jørgen eller Sindal Bibliotek, eller Sønderborg Bibliotek, de er oppe på et par hundrede kvadratmeter. Vi har rum, der på størrelse med det her, eller det dobbelte. Altså, og der skal man altid huske at spørge, egentlig for at vide, har de vægge, man kan sætte noget på? Der er mange, der er bare glas alle sammen, så kan du ikke sætte noget op. Er der ikke noget at hænge i? Men man bliver nødt til at bruge sin sunde fornuft. Har de nogle steder, vi kan sende det op? Og det der roll-up, som vi har nede, de små systemer, det er roll-ups. Det er dem her. Så har vi det, der hedder pop-ups. De står inde ved pejsen. De er lidt mere komplicerede og bastante. Den bruger vi mere til Brøndby-udstillingen og Odense-udstillingen, sådan store udstillinger. Og så har vi, hvis du kommer og får mulighed for at sætte det op på, det kan også være et slot, der vil have det til at være der, eller noget, der hænger længe, så kan man gøre lidt mere ud af det. Så har vi 3-4 sæt, som Henry Nolt, min gode ven i Tyskland, har sponsoreret og har stået i kasser. Den ene er sat over på Hos Jens Hus, over på Bornholm. Det er jo fine billede, svævende rammer, kalder man det, i sølvrammer. Og så er jeg lavet på silketryk, Maria og mig lavede det i 2006 og 2007, og vi rentegnede alle symbolerne, fordi dengang havde de helt forkert farver. Der var jo et eksempel den der, hvor jeg har fortalt historien, der kom på. De var så forkerte farverne dengang i 2004, så man tror, det var det liv. Der kom en professor fra København, jeg så og sagde, alt er matematisk korrekt, så siger hun, nu skal jeg fortælle min ting, mand. Jeg er professor i farver ved Københavns Universitet, det er skruforkert det der. Ja, og det, den der farve har jo været forkert, den er rettet op nu. Så der er rettet op på tingene over tiden. Det er sidespring. Med bibliotekerne, der skal man sørge for at bruge sin sunde fornuft. Hvor meget plads har de? Hvor meget vil de stille til rådighed? Vil de have, man holder et åbningsfordrag, som jeg gjorde i Sønderborg og Jørgen og Sindal og andre steder? Så holder man for eksempel den dag, man har sat op, eller dagen efter, så kan man annoncere i avisen, eller sætte en poster op nede i biblioteket, at vi holder et åbningsfordrag. Introduktion til, hvad er det tredje testamente om Martinus åndsvidenskab? Sig det. Og så kan man bruge nogle ting fra vores brochure, hvor man lige siger, at det giver en positiv indfaldsvinkel. For det er en positiv livsforklaring for det moderne, humane menneske, siger jeg nogle gange. Altså, vi har brugt meget tid på at sige det kort. Vi skal ikke gøre det for mystisk. Vi skal gøre det simpelt. Og på bibliotekerne, der tænker jeg, at finde ud af, hvor meget plads de vil have. Der kan vi stille udstillinger til rådighed. Vi har i store kasser. Det er tungt. Det er ikke bare sådan, at vi kan rende med under armen.
Det er store kasser, Jens Hus ved. Det er sådan noget, vi skal to med til at bære det. Altså det er jo, vi har jo, det er 18, der har vi det, der hedder den røde tråd, der er udviklet af Rolf Elving sammen med mig og Søren Jensen på nogle, i 2006-07. Den hed, efter min opfindelse, den røde tråd. Rolf Elving omdøbte den senere til et vindue til evigheden. Men jeg er gået senere over til kun at kalde det tredje testamente, fordi jeg vil ikke have alle de der overspringshandlinger. Jeg kalder det, hvad det er med det samme, for nu har vi gjort det 250 gange. Så jeg vil lige godt sige præcis, hvad det er. Men den der røde tråd med de 18 symboler, den har jeg udstillet for eksempel på Hvidovre Bibliotek. Og der hænger vi dem op i en bestemt rækkefølge, hvor man kan logisk kalde det, at gå igennem og forklare det på en halv til en hel time, hvad er det her for noget, det her verdensbillede. Du kan bare gå fra symbol til symbol, og ligesom man har et symbol her for eksempel, så har man en symbolforklaring her. Og det er jo det, Martinus vil have, men vi må ikke bare hænge symboler op som pynt. Det ønskede han ikke. Der skal være en forklaring til. Og så troede man jo i begyndelsen, at man hænger bare hans forklaring op på symbol nummer 11. Ikke? Ja, det fylder 35 sider. Det kan man ikke. Selvfølgelig kan man ikke det. Og det er ligesom, du kommer til Louisiana. Det vi gør nu, det vi godt selv, så hænger vi bare symbolerne op, uden symbolforklaringer. Men så har vi den lille hæfter, der hedder den røde tråd. Og den jeg har den ikke, jeg kan huske, hvor den er, den er et eller andet sted. Men det er sådan en lille A5-hæfte, og der kan du, ligesom du går og kommer på Louisiana, og så er vi tro mod Martinus stadigvæk, så kan vi gå rundt med det der hæfte i hånden, og så kan vi se på første symbol, andet symbol, og hvad det betyder, og det kan vi så tage med hjem. Det er også gratis, så du kan tage det med hjem og studere det derhjemme. Det er den store udstilling, hvor du har alle symbolerne. Fordi så kan vi også forlade rummet, vi behøver ikke at have nogen, der står og fortæller og forklarer. Men når vi står på messerne, sådan som i London, der er jo ikke nogen forklaring på symbolen. Der står det symbol nummer 11, osv. Men der står ingen forklaring på det symbol, men vi står netop og forklarer det på lige en meter derfra. Hvis vi spørger, der er jo ikke noget bedre end et levende menneske, der står og forklarer, hvad det her er. På sidst kommer de og stiller alle mulige spørgsmål, som alligevel ikke kan stå på en forklaring. Og de gider ikke på en messe stå og læse lange forklaringer. Det er ligesom, du går på Louisiana, så går du rundt. Hvad er det for noget? Og så står der her, at han lavede det over dit med det. Det er ligesom, når man ser hende der Klint og hendes forklaringer, så er det lige, du kan få et hæfte med at gå rundt. Det er den måde, man gør det på med store udstillinger. Med de små udstillinger, som jeg vil opfordre jer til, og for eksempel Morten, og hvem der ellers måtte have lyst. Dem, der måtte have lyst, de kan få supporten af os. Og det vi gør, vi har produceret rigtig mange af de her sæt. Jeg tror, vi har produceret 5 sæt, og de står i Aarhus og er Horsens hos Bo. Bo er her ikke, for han er på ferie. Bo Bøjlesen, han tager Horsens, udenfor, for det der. Skal jeg pynte mig, eller må jeg stå her? Det er godt. Du må stå på hovedet. Du sidder her. Okay. Jamen, jeg står rigtigt, ikke? Okay, tak. Hvad hedder det? Det jeg vil sige, det er keep it simple. Vis bøgerne, og så tror jeg, vi skal prøve, og nu går jeg lige foran, og så går vi ned bag lokalet, og så vil jeg vise jer, prøve at komme hen med alle sammen, og så lad os se, hvordan udstillingen kan se ud, for eksempel. Her der har vi en udstilling. Det er en mulig udstilling. Altså det her, det er for eksempel, der har typisk 2 meter i dybden på